Der er stadigvæk ikke... Som I var dejligt at se. Nej, han siger, det er dejligt at se jer. Okay. Skal du have et nummer på den her mikrofon, måske? Det er nummer 11. Nej, de er gået hjem. Det er ikke så vigtigt. Nej, det er fordi, de tænkte, nu er I ikke deroppe længere, så nu er der ikke noget godt at se på deroppe, så er de gået. Så, der tror det lyder som... Nej, Dave, har du en mikrofon derude, der virker? Så skal de snakke ind i min, der sidder her. Det er måske lige intens nok. Hvad med Kenny? Kan du lige... Det kunne godt blive et helt andet show. Der er stadigvæk ikke nogen, der tænker. Det er fordi, de står om bag ved tæppet og tænker, de ståler, det er super, det er det, de skal. Kommer der en mikrofon? De er ret desperate. Det er fordi, de vil stille op. De er slet ikke klar over, at vi står herude og er helt desperat efter en mikrofon, der virker. Kommer en der måske? Sådan er det med live shows. Det er alt det her, I ikke ser bag scenerne i Vild med Dans. Det sker hver gang. Altid. Try this one. Ja. Sådan. Jamen, det er jo det, der er fordelen med jer. I kan altid... Det var der. Nej. Nu har du nummer 12, nu er de tændt nummer 11. Så lige om lidt, så kan vi høre, hvad de står og siger om bagved. Yes. Kenny står og siger, at han ikke kan danse, så... Vi tænker fællesdans. Ja, skal vi på... Kan I høre, Kenny? Ja, dig kan vi godt høre. Højt og tydeligt. Taler højt og tydeligt. Glemmer. Jamen, sådan der. Skal vi give en hånd til lydmændene? Giv en hånd til lydmændene. Der er også en her, og nu er 2. Jeg synes faktisk, at de har klaret det helt utrolig godt i aften, lydmændene. Så, er der lyden begge to nu, eller nu? Der er i hvert fald lyd. Der er lyd i den der, godt. Nej, men det er fordi, vi hellere vil høre Mie, åbenbart. Mie, hvad synes du om showet i aften? Jeg er sindssygt imponeret. Altså, jeg glæder mig helt vildt inden. Jeg synes, ideen og konceptet bag er så vigtigt. Og ja. Og det var blevet endnu vildere, altså jeg har været her i dag. Både rørende og imponeret, og altså, hvor er de vilde. Shit, hvor er de gode, altså, og hvor er det sagt gået, og mere af det. Mere af det. Mie glæder sig allerede til, hendes egen søn skal starte i skole, så han kan være med i det her. Der er lige den entusiastiske forældre, der kommer til at stå ude ved siden og sige, gør det så, dreng, kom så ind med dig. Det er fantastisk. Jeg tror, vi alle 3 i dag har været ret glade for at komme. Altså, vi alle 3 bakker ret meget om det her projekt, og synes, det er super, super sejt, at trods den her lockout, at eleverne har arbejdet sammen på kryds og tværs. Vi er mega imponerede. Så, ja. Ja. Claudia, hvordan kan det være, at I har valgt at støtte op om Rock Toilets? Jamen, jeg synes, at det er utrolig vigtigt at få nogle gode værdier til de unge mennesker. Jeg synes, at vores hverdag er fyldt med alt muligt lort. Dårlig reality-tv og dårlig indflydelse. Og jeg synes, at vi er på den forkerte vej. Så jeg synes, det er en rigtig, rigtig god ting, at vi har fået det her til Danmark. Og jeg håber, det bliver endnu større næste år. Det gør det. Ja, det